Velkommen til jul i Brøndby. Vi er nået til den 16. december. Det er faktisk sådan, at vi er, jeg skulle sige 16. december. 16. december. Ja, eller? Ja, der er ikke så mange dage til jul. Nej. Direkte, eller ikke direkte, men lige præcis 8 dage til juleaften. Ja. Ja, det bliver igen glæder mig. Mere og mere. Det eneste, der er negativt ved det, synes jeg, det er, at vi kommer tættere og tættere på afslutningen på det her program. Det vi har kørende her. Ja, og det synes jeg er godt. Det synes jeg også. Jeg håber, vi også er, I synes. Jeg håber, I nyder det derude. Der er ingen tvivl om, at vi måske godt kunne lave det her, når vi er færdige med at spille fodbold. Ja, det synes vi. Der er ikke så mange år til, for mit vedkommende, der er der ikke så mange år til, at jeg stopper og siger tak. Nej, til sommer, ikke? En 10 gode år nu har jeg, tænker jeg. Ja. Så er jeg 39 år. Ja, ja. Nej, det skal jeg stramme den. Okay. Men ja, det er heller ikke igen. Lad os sige 5. Skal vi ikke 5 være godt også? Ja, så er jeg 34. Ja, ah, okay. 5,5, så er jeg 36. Ja. 5-6 år? Nej, så er jeg 35. 5-6 år? Ja, det er fint. Det er også lige meget. Vi er jo kommet. Fodboldgolf kommer til at handle om i dag. Det er en svær disciplin. Jeg har spillet lidt på gangen. Jeg synes virkelig ikke, jeg har særlig... Men det er meget sjovt, det der med, at de skal omkring kontor, ja, det er super godt lavet. Og så ind i lounge. Det er opfindsomt, og det er noget af det, vi har efterspurgt lidt. Lige præcis. Og det har de taget til sig. Og de har måske arbejdet over en time, eller måske bare arbejdet til... Måske bare mødt op på arbejde. Ja, lige præcis hver dag. Ja. Og så har de så lavet et godt indslag til os. Ja. Det, og det glæder vi os til. Og vi må også indrømme, det er ikke os, der laver indslagene. Nej, nej. Vi står jo sådan set bare for... Vi er værter. Bare. Igen. Ja. Måske er det dumt at sige bare. Det er jo ikke bare at sidde her. Nej, nej. Du er også kun dig, der brugte det. Der skulle lidt pønt til, ikke? Og der skulle lidt noget forberedelse til, selvfølgelig. Vi skulle skrive manuskript og de her ting. Men det er et fedt indslag i hvert fald. Ja. Det er det i den grad, og det kommer til at stå mellem Kevin Mensah og Timo Pukki. Hvilket jeg er lidt spændt på at se. Det er jo meget sådan fart og fysik måske ikke med Timo, men sådan, det er meget fart. Det er meget sådan fart, ikke? Det er ikke fordi, at det er mest stærkt. Der er ikke så meget finesse i de to, vel? Nej, slet ikke. Men jo, mere i Timo, end der er i Kevin. Så jeg tror også, Kevin er meget fart. Meget eksplosiv, ikke? Meget med at lukke øjnene, når han sparker. Hvis man bare så hurtigt. Så er vi ikke ved her. Nej, det havde vi nok ikke. Altså, det er jo også lidt skræmmende at tænke på, ikke? På Banabeo eller... Ja, det er jo også fint steder, men det er også fedt at spille på Brøndby Stadion. Ja, det er fantastisk. Vi skal ikke være utilfredse med det. Men lad os se indslaget. Ja, lad os gøre det. Vi spiller fodboldgolf, Timo og jeg. Vi skal ind igen i kontoret, og så er der et mål helt dernede i enden af loungen. Hvor vi kører. 1, 2, 3. So you can decide. You start. Okay. Yeah, let's go. Oh. Maybe that's too hard. No, it's a good one. Kick the ball back! Let's see. Let's get back. Okay, I go again. Where's yours? Oh, yours is also there. Yeah. Easy, easy. Oh. So we go from that door. That's the way. It's going under the table. That's actually the way you should play. No. Say two. Stop nu! You can go the ball. Yeah. Straight away. I hope someone. I'm doing this place again. No! Okay. I'm here. 3-3. Where is it, Timo? I'm on the door. Oops. Almost. Ah, that's okay. Bye. don't be afraid of the game. You go? Yeah, I go. Your turn. Okay. Should I open the door? Yeah, if you want. I can do it. Please. Thank you. Can you come? Thanks, Kenny. Det er der, jeg går alt eller intet. Det er sådan, spiller jeg. Hey, should I go again? Yeah, you can do it if you want. This is a very bad position.
Oh. I'm in. You in? That's too hard, Kevin. Oh, no, it's good. Take it, or? Ja, ja. Jeg skal derovre, jeg skal derovre. Now it's 8. Oh. It's now 9-6. 9-6. No, 8-6. 8-6. 8-6. 8-6. Fuck. Go in the office. No, it's too hard. Boy. Timo, is it the door with where you are? I think it's this door. Yeah. Yeah. What is I this? I have no idea what's this called. You want me to go? All or nothing, or you want me to go? A pussy game. I go all or nothing, of course. Catch you. Ej, det er fint. Ah, okay. No problem, Timo. See you. Are you going that way? Ja. Are you coming that way? Hey, what is the score now? I will come that way as well. Good idea. Yeah. No. Ja. Oh, perfect. That's actually good. Now I need 10. 11, 11. We should both score now. That's out. Oh, you're beating me. Det er det værste, der kunne ske det der. Fuck. That's in. No, it's not. It goes out. All the way back. But how can I come out? It's your problem now. I can't go there either, so. Ooh, that's good. Me to score. Yeah, score. Maybe I can do all of nothing. Let's see. What is your plan, Kevin, now? This is impossible. Let's do this. So? Go delete. It's already lost? You're already lost, but you want to finish still. Congratulations. Thank you. Good game. Shit referee. Ja, en svær disciplin. En svær disciplin, men også underholdende at se på. Og måske en ny træningsøvelse? Ja. Ej. Jeg synes godt, det kunne være en træningsøvelse. Det kunne være sjovt at have med. Ja, i hvert fald, det kunne være en kunne man gøre det en dag efter en kamp eller sådan noget. Sådan noget. Det kunne være ret fedt. Lad os få rundet den 16. af med en gave mere. Lige præcis. Pakke mere. Er det mig eller dig? Haha. Nej. Jo. Nej, det er fodbolden. Det er simpelthen... Nu synes jeg, du er lidt hurtigt. Lad mig nu lige komme med et andet gæt først. Okay. Er det sådan sjæve kaffemaskine? Nej, det tror jeg ikke. Tror du ret i, at det kunne være en fodbold? Ja, det må være en fodbold. Og lurer mig, om det ikke er en af de gode fodbolder. Ser det ikke fodbolden? Den vi spiller kamp med. Ah, måske lige... Jeg tror måske, det er en hummel. Så lad os se en hummel, bare du siger en select. Jamen, det er en select, det ved jeg. Når du har pakket den ind, eller hvad? Nej, jeg har købt nogle igen til min nevø eller sådan noget, og det er en select. Det er dem, der er nede i shoppen. Nå, okay. Ja, den er god nok. Ja, det er en select. Det som er jeg så... sagde, var det en select-bold. Ikke den, vi spiller med, men jeg tror, som Fisker sagde. Jeg tror, det er en ny select-fodbold. Det er en helt ny, fordi den, jeg har købt, det er ikke sådan en der. Nej, det er det, jeg siger, at det er ikke den, vi spiller med. Det er en select. Er det den nye Superliga-bold, ved du det?
Nej, men okay, jeg spørger også nogen, der ikke, altså, jeg tror ikke. Du spørger vores usynlige venner, ja, ja, lige præcis. Altså, vi sidder bare også to i studiet, ja. Det er sådan lidt nøjagtigt, du kan være så spørge. Det er en fed bold, en ny, ny slægtbold i, Vi kunne have skabt en brand på boldmiddagen der. Ja, kommenter, abonner, så kan du være heldig at vinde lodtrækningen. Og vinde den her fantastiske fodbold. Og den kommer på tilbud. Er det en 4 det her? Nej, det er en 5'er. Og det er en 5'er? Ja, så er det der. Se. 5. Ja, size 5. Ja. Okay. Og der er selvfølgelig, ja, rabat også på den i shoppen. Ja. Skulle vi lige smide et par autografer på den måske? Ja, det kunne vi da godt. Altså, det synes jeg, der var en rigtig god idé. Altså, bare os to måske? Jeg tror, du folk er trætte af det, eller hvad? Nej, jeg tror, de bliver glade for. Hvis vi kan skaffe fedt, hvis der kommer en jamen, det er også vores skyld. Tus. Vi har ikke forberedt os ordentligt der. Det kan være, der kan komme en tus flyvende ind i billedet nu, men det kan der ikke. Hvad der, vi skriver under på den i morgen? Ja, den bliver skrevet under på i hvert fald. Ja, den, der får den her bold, får en generet fodbold af mig. Undertegnet. Ja. Undertegnet. Altså respekt. Ja, det er præcis. Undertegnet. Ja, jamen, det var det. Det var det. Vi ses i morgen til den 17. Hej. Hej.